E também, não esqueça que esse braço. Minha linda Lisa. Hej. Ja, det er herinde, vi sover. Kom, nu skal jeg se i sandkassen. Her sidder mamma. Hej. Kunne I tænke jer en lille sandkasse? Måske ikke lige så lækkert som rigtig. Nu skal vi se i værkstedet. Min farfars værksted. Kom med her. Hej. Det her er min farfars værksted. Her står alle cyklerne og boldene. Her er der nogle legeting og sådan. Ja. Kom. Herinde sidder min farmor og far på aftenen. Kan I se mig? Jeg står her. Det er vores rigtig gode træhytte. Og det er et kæmpe træ. Der er rigtig god plads. Man kan faktisk måske godt sove her. Jeg har ikke prøvet det, men jeg vil gerne. Nu kommer jeg ned og viser en rigtig god græsplæne, vi spiller fodbold på. Den er faktisk solgt bygget af min farfar. Kom, lad os gå den her vej. Det er vores fodboldbane, som jeg kalder den det. Vi har også en rigtig god gynge herover. Ja, den er god. Den gynger man rigtig højt på. Min farmor gynger. Jeg lander helt godt i træet. Nå, nu vil jeg vise nogen, som har mere. Vi elsker at lege herover. Jeg ved ikke, om I kender sådan en, men det er sjovt. Det er så vores sættekasse. Den har vores far for os bygget. Den har også bygget trækken. Det er så farfar. Halløj. Kom så med. Det er stuen. Køkkenet. Der sidder mamma og træner. Hej. Nu skal jeg vise jer køkkenet, spisebordet, formen for min far, hvor vi sover. Spisebordet, hvor vi sover? Nej. Nu kommer jeg. Her, der er køkkenet. Og spisebordet. Jeg er syg også. Badeværelset. Og her er min far.
på seng. Herinde ligger Mia og sover. Jeg er bare filmer hende. Jeg er også ved at være lidt træt.